Velkommen til AVR Unlocked. I dag vil vi præsentere Spirit Tour 90-100i, som er den nye version af Spirit Tour 90-100. Spirit Tour 90-100 havde allerede etableret en ny standard for den torækkede offset kartoffeloptager. Spirit Tour 90-100i tilbyder en række vigtige opdateringer inden for Isobus kontrol, hjultræk, topkæde, pikbåndsmodul, crossroller-modulet og Clean & Go tank. Det vigtigste ved Tour 90-100i er, at den er forbedret, mere intelligent og mere intuitiv. Min kollega Christoph vil nu gennemgå maskinen med dig. Jeg vil nu præsentere dig for 6 af vores nøglefunktioner ved Tour 90-100i. Punkt 1. Isobus kontrol og en intuitiv brugerflade, så Tour 90-100i er fuldstændig Isobus kompatibel. Det betyder, at du kan bruge en standard Isobus skærm eller en Isobus kompatibel traktor til fuldstændig at styre maskinen. Vi bruger meget enkle og let forståelige piktogrammer, så alle kan betjene maskinen uden problemer. Og mange automatiske funktioner er også integreret i Tour 90-100i for at gøre det endnu lettere at få den perfekte optagning i gang. Punkt 2. Det hydrostatiske hjultræk. Som en mulighed kan Tour 90-100i udstyres med et hydrostatisk hjultræk. Dette hjultræk er både på venstre og højre hjul og vil give dig yderligere 120 hestekræfter ekstra til trækkraft. Så selv under de værst tænkelige forhold kan du fortsætte med optagningen. Kontrollen af det hydrostatiske hjultræk udføres via det ekstra tastatur i traktoren, hvor du nemt kan reducere eller øge den kraft, du har brug for at overføre til hjultrækket på optageren. Derudover, fordi det er Isobus styret, vil Tour 90-100i automatisk registrere, om traktoren kører fremad eller baglæns, og vil justere den hydrostatiske hjuldrift derefter. Punkt 3. Clean & Go tanken. Spirit Tour 90-100i er udstyret med en tank med en kapacitet på over 8 tons. Derudover er der også ekstra rensekapacitet, når man overfører fra den ene tankbund til den anden, og du kan altid læse af under optagningen, så du behøver ikke at stoppe med optagning, imens du læser. Punkt 4. Crossroller. Crossroller muliggør ekstra rensekapacitet uden at ændre kartoffelflow i maskinen, så der ingen retningsændring er, men en virkelig stor stigning i rensekapaciteten. Herudover er der også en ekstra gummirulle, og i crossrolleren er der monteret en topvalse til at fjerne toppen fra kartoflerne. Dette er unikt på markedet. Punkt 5. Fokus på kartoflen. Spirit Tour 90-100i har den laveste faldhøjde mellem første kæde og topkæde. Dette er muligt, fordi topkæden og tredje kæde er så tæt på hinanden. På grund af det lave fald overføres kartoflerne meget blødt, meget glat og uden at beskadige afgrøden. Punkt 6. Fuldt hydraulisk drev. Spirit Tour 90-100i er udstyret med et fuldt hydraulisk drev. Dette gør det muligt at justere hastigheden på kæderne individuelt, uafhængigt af hinanden. Det muliggør også flere automatiske funktioner, som altid sikrer den bedste optagerkapacitet under alle forhold. Sammenfattende er Spirit Tour 90-100i bukseret kartoffeloptager brugervenlig og med fokus på kartoflen, med maksimal optager og rensekapacitet under alle forhold.